skydhandsker på vej ned. Fedt. Okay. Jeg klipper ikke ud, før jeg får besked på det. Skal jeg skubbe dig lidt op af jer samtidig, eller hvad? Og Christian, du bliver nødt til at blive der. Asmus, hvis jeg skal videre nu overhovedet, så skal jeg klikke mig ud. Er det okay? Ja. Okay, og det jeg siger, det er fair nok, jeg kan ikke komme videre. Nej, godt. Det er faktisk ikke begyndt at gå. Yes, boss. Hold kæft, hvor er det sygt, det her, det er for fedt. Det er fedt. Må jeg sige en ting? Og det er ikke for at være nederen. Nedad er desværre værre. Ej, jeg får helt våde handsker, mand, og de pisfryser mine fingre. Jeg tager den med. Jeg glemmer. Øjeblik. Jeg kravler på alle 4 lige nu. Jeg kan ikke nå at komme op og stå. Giv mig lige lidt line. Ja, jeg er rolig. Jeg skal bare lige... Sådan der. Jeg er klar. Hold nu kæft, der er langt ned, mand. Jeg er mega glad for at få lov til at stå her og vente. Lige her. Shit. Jo, det begynder at blæse op. Det havde jeg ikke lige forestillet mig. Men hvis jeg skal vælte herfra, så er det fandme helst til venstre. Jesus fucking Christ. Hold kæft, hvor er det både fedt og utroligt skræmmende på samme tid det her.
Asmus, hvor langt ned har vi på den side her? 500 meter, er det det? Fuck, jeg synes, der er langt ned. Ja. Men okay, 500 meter. Hvilken bygning kender du på 500 meter, sådan lige udenbart? Ja, tak. Jeg føler mig ret usikker her, når jeg stod. Men altså, hvad fanden, Asmus, der er så mange deroppe, men fanden, der skal vel nogen ned, før der lige kan komme op. Det kan jeg ikke lige se. Klip af. Michael. Er det okay? Hvis det kamera jeg har den vinkel jeg tror det har, så det her det sygeste klip der nogensinde. Der er ned. Jeg tror jeg holder den nede. Hold kæft jeg fryser lige nu. Spørger du mig? Stop! Hvad sker der? Asmus, hvad sker der, siden vi skal stoppe? Ja, vent med at klatre, drenge. Måske han bare løser det lige nu, i stedet for at snakke til os. Hvad gør jeg? Jeg lader dem hænge. Siger du til, når jeg skal klippe af, eller hvad? Asmus? Jeg synes, han er fremhærende lige nu. Okay. Okay. Hvad siger du? Hold kæft, jeg er træt af at stå lige her, lige i hullet. Nu har jeg klippet den her af. Ja. Hvad så? Så skulle du komme videre. Ja, på den her, ikke? På den her. Yes. Ja. Yes. Jeg kommer ikke videre herfra. Skal jeg klippe mig af nu, eller hvad? Men mit problem er, at jeg skal ikke spænde mig på noget. Nu får vi bare... Prøv at se det drop, jeg får lige nu. Men det er bare nøjeren. Giver du ikke klippe dig på en helvedes fart. Og ikke hive for meget ræbet. Det er sjovt, jeg kan slet ikke mærke, at jeg er højdesyg nu. Giv mig et øjeblik. Jeg tror, mig og Christian, vi skal rykke os på samme tid nu. Så gør det 8 meter højere op. Hold kæft, jeg er glad for at komme herop. Jeg vil aldrig være den her oplevelse foruden. Prøv at se, Christian, den her, den er blåst, så det er bare... Det er fucking klamt. Bare vent til du kommer ned i hytten, mand. Ja, du kan ikke komme længere op. Du har masser af ræb, hvis du er længere opad. I fucking love this. I fucking love this. Er du klar til at jeg tager et skridt op eller hvad? Christian? Jeg tager et skridt også. Kom længere. Jeg klipper mig fri nu.
I go? No, yes you go. Yeah. What a good idea. I need, yeah, I need him to go first. Do not go. Ikke stress. Ikke stress. Christian, du kan være fuldstændig ligeglad. Nico der. Jeg kommer. Jeg kommer nu. Pas på, når I rejser jer op, at de ikke sidder fast i her stejgejsen. Jeg synes, man er ved at vende sig til det. Til højden. Jeg synes, det er fedt det her. Jeg er ikke nogen bjergbestiger, så kan jeg også. Jeg tror også, hvis vi går højere om statuen, højere om, så kan de komme ekstra ned. Fuck, det er et stort skridt det deroppe. Shit. Drenge, vi skal have til at rykke jer, fordi der er folk, der presser på at komme ned. I bliver nødt til at komme længere opad. Gutter, jeg kommer ned før os. Bare lige så. Ja, det er fint, men jeg skal bare kunne komme lidt længere den vej, så der er plads. Vi går lidt rundt, så I har plads. Ja, tak. Kan man holde det her, eller hvad? Ja, det kommer godt. Okay. Så stejker jeg det der. Det er sjovt, så folk de bliver... jeg skal lige op. 3, ja. Vi gjorde det, gutter. Alright guys. Var klar? High five. Ja. Hold sgu, hvad? Stod alle sammen. Det er fucking fedt. Et topbillede her. Ja. Jeg skal have taget et billede. Det er 1000%. Kan I alle sammen? Skal vi se, om jeg kan få det lavet ordentligt. Skal I alle sammen med her? Lad os prøve. Må jeg få hånden ind under dig? Jeg taget. Kan du fjerne det der kamera der på panden? Hvad? Sådan der. Må jeg tage et lynbørge-billede her? I can take a picture of you guys. Jeg tager det. Der er langt ned fra min telefon, hvis den falder, mand. We can get out of your way. Fuck af. Bare lige fokusere, gutter. Nu skal vi ned igen. Hvad fanden sker der? Død min telefon nu. Havde det været lige i den der passage, der havde det pænt stramt. Nu har det stramt til semi-stramt. Ja, det er så stramt. Du kan lige se, om du kan få et billede af mig på en måde, det er også med din telefon. Jeg får ikke så meget med. Vi må tage, Gør hvad du tager, hvad du kan få. Gem det. Og det billeder, der er, så jeg skulle forstå, okay? Kæft, hvor vil jeg gerne tage en selfie her, men jeg er simpelthen ikke. Så tag noget video af det her. Den kører lige nu. Tag noget med deres. Ej. Hvad her, dreng? Jeg stiller mig bare lige her. Og rolig. Okay, fortsæt det her med. Tag de op. Have a seat there. Perfect place. Should I sit there? Yeah? John, relax, yeah. Thanks. Easy for you to sit. Perfect bench. Give me 2 seconds. Jeg sætter mig så, drenge. Let go of the Madonna her. Ja, jeg har noget snor der i vejen her. Ja, der er snor nok. Kan du bruge lidt der, Asmus?
Hvor helvede blev min telefon af? Den er her. Fuck man, jeg tror lige jeg tabte den i hjørnet der. Ej, jeg kan slet ikke tænke mig nu. Er du enig? Min første udtale lige nu, det er overlevet. Det kan jeg godt også. Skal vi have en... Toppen af Gran Paradiso. Madonna er her. The thing is, that's pretty long arms. Lille bitte top, så vi kan næsten ikke stå. Ja, teamet. Madonna skulle have været selfie-stik. Hold fotograf. Hvis der er det. Vi er gået over det der. Så er vi på toppen af Mont Blanc. Nej, den snitter vi lige igen. Det er vanvittigt det her. Ansat vel. Mega godt klaret holdet. 4 ud af 8 kom op. Super godt. Madonnaen på Gran Paradiso. Madonnaen. Summit 4060. 4060. Nej, det er simpelthen løgn. Hvad så? Den video der, jeg lige var ved at smide op, ikke? Ja. Og så frøs min telefon. Det nåede lige at trykke. Er der signal her? Nej, men så står den og gemmer det til senere. Ja, det er rigtigt. Jeg nåede lige jeg skulle lige tage tryk. Så døde den. Fuck it. Nøgen ser mit kamera ud. Hvad? Kører det nu? Det kører. Kan jeg komme længere ned af? Skal jeg vente lidt eller hvad? Jeg venter lidt. Jeg skal bange for at ikke fatte det med de kabiner her og der. Er du med, Christian? Nu så jeg de der eksperter der, de sad fast der. De havde ikke lyst til at stå her i længe. Nej. Nu er jeg træt af, at jeg skal stå her. Nej. Ja tak. Fuck, hvor bliver den nederen, den der kom ned af. Hvor det første sted at klippe sig fast, det er der, ikke også? Ja tak. Jeg klipper mig ikke ind, før han er klippet sig ud, vel? Asmus, So I leave it and you give me back. jeg klipper mig fast i den her, skal jeg gøre ned? Så, ja. Ja. Ja tak. Fuck. Det er fandme altså, det er volden vanvittigt det her. Jeg skal ned og sidde, jeg skal ikke hoppe her. Så klipper jeg mig. Ja tak. Det bliver værre herhen. Undskyld, det var sgu ikke, jeg vil bare ikke løbe over for dig.
Jeg gør det. Jeg kan ikke komme så meget videre lige nu. Lige have. Snart er de klar. Ja. Du skal tage fat i den igen. Tag fat i den igen. Ja, jeg skal lige have den. Woo! Hvor klipper jeg ham fast næste gang? Er det helt derovre? Ja. Hvad? Derovre. Er der ikke mere ræb? Videre! Jeg går. Fuck hvad I kalder ham. Videre. Okay? Drenge. Vi skal videre nu, og nu kommer der kraftigt andre mennesker, der er travlt med at komme op. Klar? Hvorfor holder lige den, jeg skal klippe fast i? Stadig ingen sted at klippe det fast. Jeg er meget i tvivl. Han sagde gul nedenunder. Den der. This one. Ja. Ja. Jeg skal bare lige have vendt mig på en eller anden fucking måde. Ja. Øjeblik. Jeg sidder fast. Men jeg kan ikke se, hvor fanden jeg skal stå mig fast. Jeg skal bare videre. Det giver ikke mening, at man tager fast i den. Det kan jeg ikke forstå. Der er noget at holde fast i her, men ikke noget at klippe sig fast i. Jeg forstår det ikke. Jeg fatter ikke. Klipper jo sikkert fast i noget. Ja. Hvad? Ja, selvfølgelig. Når du skal ned der. Hvorfor er der ikke noget, jeg kan klippe mig fast i nu? Er vi færdige med det? Jeg kravler ned på røven, mand. Jeg har den på den forkerte side, er det rigtigt? Nej, det er ikke. Ja, det virker lidt som, at vi gerne vil have den op på rebet over på den side. Er det okay? Der er ikke noget klip. Der er ingen karabin der. Er det mig eller hvad? Undskyld, hvis jeg har taget med. Det er ked af, drenge. Jeg var i tvivl, jeg prøvede også at få noget hjælp der. Fuck. Det her det er for fucking sindssygt. Jeg kommer til at hoppe nu. Jeg har ikke noget. Du kommer til at komme lidt tættere på mig nu. Oh, fucking shit. Jeg håber bilkameraet kører. Meget har jeg. Jeg har lige tjekket op på det. Kan du godt se, hvad jeg mener? Ikke hop, så er han godt nok, men pas på, og så kom hurtigt. Asus, nu spørger jeg for at sikre, der er ikke mere, vi skal spænde os fast i, eller hvad? Nej, alle holder godt fast, men jeg skal fucking blive det lort sted. Ej, hvor du glæder dig til.
Ja, tak. Jeg forstår godt folk. Ja, jeg holder lige en kæft. Er det her, vi stiller vores isøkser? Kan det passe? Det tror jeg så godt, det kan. Asmus? Asmus, vores isøkser, er det ikke her? Vores isøkser? Jamen, men er det ikke her? For helvede, man, jeg er i tvivl. Men det ligner overhovedet ikke min, den her. Ja, det ligner min. Hva? Den her? Den anden? Tag. Nu får vi i. Fortsæt. Jeg tror, han bliver sur. Jeg tror ikke, det er hans begge to, dem her. Ja, det ved jeg også. Jeg var skidt for en fucking kampagne her. Nej, det er bedre nu. Det hjælper på det. En lille smule. Ja. Fuck hell.